Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hvad laver du? Jeg gider ikke i skole. Jamen, du skal også først i skole om 6 timer. Jeg gider ikke i skole om 6 timer. Men det skal du. Ved du hvad? Hver gang jeg prøver at vende mig til noget nyt, så laver de det om. Ja, de har faktisk lavet rigtig meget om herinde, desværre. Det synes jeg faktisk ikke er okay, fordi nu havde jeg lige vendet mig til, at jeg var kommet på ny skole, og nu skal jeg skidegide, at du går ud. Luk døren efter dig. Tak. Men må jeg ikke lige spørge om noget? Ja, okay. Det er bare fordi, der kommer en hel masse nye fag i skolen, som man kan have, og så vil jeg bare spørge dig, hvad dit yndlingsfag er. Mit yndlingsfag? Kan man gå til isspisning? Jeg tror godt, du kan spise is, men jeg tror ikke, der er et fag, hvor du kun skal spise is. Så gider jeg ikke. Jeg lugter af prut. Jeg lukker døren. Ej, det var altså bare en falsk prut. Det siger du altid. Det var bare, fordi jeg gerne ville være alene, jo. Men alle sammen derude, hvad er jeres yndlingsfag? Fordi nu har Emil lige spurgt mig, jeg vil gerne til ismaning. Men hvis ikke man kan det, så vil jeg da nok sige, at mit yndlingsfag, det er billedkunst. Men skriv lige som kommentar, hvad der er dit yndlingsfag. Og Emil, hvad er dit yndlingsfag? Mit yndlingsfag er vægtløftning. Det tror jeg altså heller ikke rigtigt er et rigtigt fag. Kan man lave noget mad? Ja, men hvorfor har du vendt køleskabet sidelands? Ej, det er altså ikke mig. Det har jeg altså ikke, det er jo ikke mig. Og hvem er det så? Det ved jeg da ikke, det var der sådan til at starte med. Det tror jeg ikke på. Jeg har da ikke været henne for at dreje mit køleskab. Hvorfor skulle jeg gøre det? Ja, det må du nok spørge om. Jeg gider ikke betale penge for det. Ej, jeg gider ikke lave farven om, hvis det koster penge. Nej. Jeg tror, den har fået lyserøde ben nu. Oh my god. Det vidste ikke engang, man kunne. Jamen, jeg gider ikke, hvis ikke vi kan lave mad ved det. Nej. Jeg tror faktisk kun, vi kan få mad i skolen, så vi er nødt til at vente, til der er frokostpause. Men jeg er sulten! Jamen, så skal vi jo bare skynde os i skole i år. Emil, kom og servere noget mad for mig og den anden beduna. Med en panda på ryggen. Ej, det var lidt mærkeligt, det der, var det ikke? Vil du spise en mus? Ad! Nej! Det er da meget ulækkert. Her. Nej! Jeg skal ikke... Ad! Nej, du kan ikke bare kaste med mus. Det er mega ulækkert, Emil. Ej, det er bare en legetøjsmus. Det er ulækkert. Prøv at se. Men hvad? Nej, har du en kat? Ja, den har jeg nede i lommen. Fortæl mig lige, hvor jeg kan få en kat i lommen henne. Jamen, skal vi tage hen og se, om vi kan købe et pet? Ja, det tror jeg godt, vi kunne. Okay, men det koster 600 guldmønter. Nej! Har du råd til det? Nej, ikke lige nu. Nå. Men jeg vil godt derhen. Okay. Kan jeg sidde på din motorcykel? Nej. Jeg kan sidde i min bil. Det vil jeg ikke, fordi ved du hvad, jeg har en cykel, og den er flot. Okay. Så. Ej, gider du lige lade være? Kan du lige... Så hvor skal vi hen? Du kørte din kat over. Nej, den bare hoppede ind i bilen. Nå, den løber bagved. Det er fint nok. Den kan godt lide at løbe. Men jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan det er, der ser ud. Det står, man køber pets. Ui! Er det på Banana Boulevard? Jeg tror faktisk bare, det er der, hvor man bor. Nå. Eller det er et af de steder, man kan bo. Kan man bo i en banan? Jamen, der er også Orange Avenue og... her! What? Happy Paws. Det er her, vi skal have. Okay, jeg kommer nu. Jeg skal have en kuling. Eller det ved jeg ikke, om jeg skal. Ja, yes, du må starte med det, man kan få. Jeg tror faktisk ikke, man kan få en kylling. Nå. Ej. det er et mega fedt sted, det her. Men kan man så købe æg, eller kan man bare købe en kat? Du kan købe et æg, og så kan du være heldig at få et eller andet. Men jeg kan ikke lige huske, hvor der står, hvad man kan få. Så man kan få en kat, og man kan få en elefant. Det kunne du godt lide. Og en larve. Ej, det er måske et legetøj. Og en pelskade. Den var meget sød. Det er cool. Men hvor køber man henne? Nå, det herovre. Tror du ikke det herop? Ja. Open shop. Ja. Ja, man kan få lige nøjagtigt de ting, du nævnte, og så er der nogle forskellige dyr, der kan have forskellige ting på. Ej, jeg kunne helt vildt godt tænke mig enten cirkuselefant, kækongen, eller også den der søkat, fordi så kunne man kalde den for herborgmester.
Ja, jeg kom lige til at købe lidt penge. Åh, det regnede jeg med penge derovre. Det var ikke mig. Men har jeg så fået den nu? Nej, så skal jeg klikke igen. Ja, yeah, jeg har fået det ikke. Åh, kom så en kat. En kat. Åh, Emil. Skal vi ikke snart i skole? Jo, det skal vi, men du har faktisk fået en skildpadde. Men fik jeg bare en pelskade? Ja. Jeg troede, jeg skulle bruge tid på ligesom at lære den at kende, mens den var et æg og gå og udrode den og sådan noget. Nej, det har du allerede gjort. Nå, det var lidt kedeligt. Jeg vil gerne have en her borgmester, jo. Skal du bruge mange penge? Hvad skal min pelskade så hedde? Den skal da hedde her pelskade, skal den ikke? Eller skal den ikke hedde her borgmester? Ej, det er fjollet. Den kan ikke hedde her pelskade. Nå, der må ikke være mellemrum. Jo, den kunne bare ikke hedde pelskade. Det var da kedeligt. Hvad hedder den så? Den hedder Squirtle. Squirtle? Det kan man nok ikke hedde. Ej, det er ikke sikkert. Jo, det kunne den godt. Jo. Så har jeg min helt egen Squirtle. Mm. Men kan du sidde på din kat? Min kat er blevet så stor, at jeg kan ride på den. Det er faktisk lidt synd. Åh, wow. Det er lidt tarveligt. Men Emil, vi er altså nødt til at gå i skole nu, selvom jeg ikke gider. Jamen, skolen den er lige herovre, så vi når det faktisk. Gud. Lige om 10 sekunder starter skolen, så det er godt, vi er her nu. Jeg blev kørt ned. Nej, det går ikke. Det må man slet ikke. Nej, men det er ikke. Oh my god, der er godt nok nogle store børn på den her skole. Ja, hold da op. Er du sikker på, at det er børn stadig, eller er det han bare en, der lige skal aflevere sit barn måske? Nej, jeg tror bare, det er en af de der 9. klasser. Åh, de er også så store. Ja. Ja, yeah, så er det skoletid. Hun har godt nok lange ben inde der. Nej, det er snøvsen. Det er mega meget snøvsen. Nå, men vi kan faktisk selv vælge, hvor det er, vi gerne vil gå hen. Jeg vil gerne til ispisningsteam. Vi var også mega sultne. Skal vi starte kantinen? Ja. Ja, lad os gøre det. Nej, jeg kan godt huske, hvad det var, man gjorde i kantinen. Jeg vil ikke til kantineteam. Nå, men det skal vi. Vi skal klare det hele, så vi skal skynde os, hvis vi skal nå det. Men du kan stå bare mad på mig. Det er ikke min skyld. Det var bare noget, jeg skal. Så kan jeg stå på dig først. Nej. Jo, værsgo. Kom nu. Nej, der sidder en tomat i mit hoved. Emil! Nu sidder der en ketchup på dig. Nej, det er ikke sjovt. Njum. Kom til at sætte mig ned i stedet for. Jeg ramte dig med en ketchup. Jeg ramte din kat med en ketchup. Nej. Du må ikke ramme en kat, det er dyrplageri. Nej, det er okay. Jeg kaster også lige en ketchup på dig. Det var en tomat. Og på Sara også. Du får lige en æble. Det er jo ikke en tomat, det er et æble. Ej, jeg kan ikke ramme min. Ah. Nå, så vil jeg også gerne lige have en pizza med. Pizza! Åh, han sagde pizza. Nå, men hvad skal vi så? Er vi færdige med kantineteam? Ja, det må vi jo så være. Du startede godt nok, hvad hedder det, hen på den der prik der, ikke? Jo. Okay, fint. Jeg er god til skole jo. Men jeg synes godt nok, det er mærkeligt, at jeg kun lige nåede at være her én gang, og så bliver helt byen bare lavet om. Ja, det er totalt unfair, når du lige skulle vente til noget helt nyt. Ja. Nå, men så spørgsmålet er så, hvis vi skal næste gang. For jeg kan stadig ikke finde rundt og finde de rigtige lokaler. Så nu er så går jeg rundt og er lidt forvirret. Men så du også total noob til skole? Ja, men jeg har lige prøvet lidt mere end dig. De har også lavet nye skab, som ikke kan låse hinanden inden. Ej, hvor kedeligt! Ja, det er totalt noget fis. Wait room! Yeah, det er det, vi skal. Ej, den team synes jeg, vi har været til før. Det er det, jeg er bedst til. Men kan vi ikke snart lave noget nyt, som vi ikke har prøvet før? Jo, men der kommer nogle nye ting. Gider du lade være med at blære dig? Skal du ikke også have trænet din venstre arm lidt? Jo, men jeg ved ikke, hvorfor min højre arm er bare meget stærkere. Det er lidt som om, du kun træner den højre arm. Nej, jeg trænede begge to. Det er bare fordi, jeg har større muskler og større knogler i højre arm. Det må være meget store knogler, så. Har vi været herindenfor? Det er ikke på den her skole, kan man sige. Men jeg tror, at vi skal spille basketball. Det var det også på den gamle skole, men Hvorfor vil den have mig til at gå udenfor? Nå nej, den vil have mig til at tage en bold. Ja. Skyd! Jeg ramte!
din skildpadde går faktisk hen og henter bolden til dig. Åh, hvor er den sød. Min lille squirtle. Ej, nu kom jeg jo til at lægge den på plads, så. Det var jo irriterende. Jeg skyder helt herhenne fra. Nå, så skyder jeg bare helt herhenne fra. Okay. Hun scorer. Ej, hvor han sød. Jeg er virkelig god til det. Jeg skyder helt herhenne fra. Ej, det kan man ikke. Oh, nej, det kan man ikke. Det kan du nemlig ikke. Skyd. Åh, hun scorer tredje gang i træk. Sådan. Fantastisk. Skal vi til poolparty nu? Ja, det kunne da være godt lige at forestå. Ej, så kan vi jeg også gider lige... ikke klæde om. Nå, du kan også bare gøre det med almindelig tøj på. Det gør ikke noget. Jamen, jeg har en hajbluse på jo. Har du set min hajbluse? Ja. Nej. Og det er da ligesom den der film der, Jaws. Nej, det her det er sådan en derbyhaj. Det var fordi, jeg spillede Adopt Me, ikke? Og så lavede jeg en hajbluse, og så ville jeg se, om jeg kunne få nogen til at trade mig en haj ved at tage en hajbluse på. Og ved du hvad? Jeg fik faktisk mere end en. Wow. Det var da smart tænkt. Ja. Det var helt vildt sjovt. Hvad er det, jeg skal? Jeg skal svømme. Ja. Med tøj på. Ja, vi lader bare, som om vi ikke har tøj på. Kigger du også dig selv lige op i numsen lige nu? Ja. Det ligner faktisk ikke noget tøj på numsen. Det er faktisk lidt ulækkert. Ja. Men det er så jeg bedre ikke at bruge det. Hed Emil! What? Det er ulækkert. ny team, tak. Yep. Så skal vi ud og løbe. Nej, det gider jeg ikke. Fordi der er simpelthen du nogen, der løber bare i en bil derovre. Snacks? Ja, tak. Kan man det? Nej, jeg sparkede til maskinen. Det var der ikke nogen, der så, vel? Det må man ikke. Jeg har lige fået et viskelæder. Jeg siger det til en voksen. Jeg spiser viskelæder. Jeg gjorde det også. Det må man godt, tror jeg. Så, der er ikke mere viskelæder. Altså, du kan lige så godt droppe og stå med åben mund der, K-pop McKenzie, fordi der er ikke mere viskelæder. Du får det ikke. K-pop McKenzie. Hun er kanalmedlem, at du ved det. Nå, okay. Spændende. Nå, vi skal spille fodbold herude. Så jeg troede, vi skulle løbe, men det skal vi så ikke. Nej, det er lidt forskelligt fra dag til dag, hvad der er, man lige skal. Hvis jeg laver hjørne, kan du så skyde ind? Og jeg går på. Sådan der. Det virkede. Men så var det nok dig, der scorede, så var det nok ikke mig. Nej, men kan du ikke lige gøre det 3 gange mere? Nej, vi løber tør for tid, Emil. Sådan der. Ej, Emil, du skal jo tage imod mine bolde. Det vidste jeg ikke. Hov, nu har jeg... Nej, den der skal jeg ikke bruge. Hallo, nu skyder jeg lige min egen bold i selv, ikke? Okay. Jeg skød dig lige i hovedet. Lige face. For mig, der tog skildpadden en bold. Gud, ja, det gør den da også. Skildpadde, gider du lige at prøve at score? Skildpadde, stop nu! Oj. Ej, jeg har kun 52 sekunder tilbage. Jeg skal altså eddermame skyde mange bolde i her. Ej, hallo. Det var fordi første gang, der skød jeg til dig 30 gange, ikke? Og du greb kun halvdelen. Jamen, det var da fordi, du ikke sagde, hvornår du skød. Det skal man jo ikke. Det er jo noget, du skal kigge på. Du skal da se, hvornår jeg sådan ligesom går tilbage og lige pusser skoene, og så lige siger... Siger du ikke sådan, når du spiller fodbold? Nej, det plejer jeg faktisk ikke. Så føler jeg mig altså en lille smule flov over det. Nå. Er det tid til... det er tid til sygeplejersketeam. Det er det faktisk ikke. Der er kun timer der, hvor der er sådan en grøn eller en blå prik på døren. Men jeg tror faktisk, det er tid til, at vi skal ovenpå og se den nye del af skolen. For der er en hel etage heroppe med alle mulige sovefag. Jeg havde lige håbet på, at næste team, det var toiletteam. Det var billedkunst. Yeah! Præcis, det vil vi gerne, ikke? Mal 10 gange, det er lige mig. Ja, jeg skal bruge noget blå maling. Hvad skal vi male? Jeg maler et mønster med lyserød. Og sådan der. Og så noget rød også. Hvad maler du? Fødselsdagsflag. Fødselsdagsflag? Hvorfor? Fordi det er sjovt. Nå. Skal vi spille kryds og bolle? Det kan vi da godt. Det kan vi mega godt. Okay, jeg er blå. Nej, jeg er pink. Jeg er lyserød. Okay, vi skal lige starte med en, der er helt blank. Okay? Ja. Det er den herovre. Og så tager jeg rød. Jeg skal altså lige male færdig. Der er en anden, der maler på mit.
Okay. Men vi kan godt male mere, ikke? Ja. Okay. Jeg starter. Ja. Det var mig. Ja, det er mig. Der. Der. Og der. Der. Nej. Der. Der. Emil! Nu er der ikke nogen af os, der vandt jo. Skal vi prøve, hvor jeg starter? Ja, vi kan godt prøve, hvor du starter. Bum. Bum. Nej, der er nogen, der har sendt en bombe. Der er nogen, der har en bombe. Emil, vi skal ud herfra. Hvor? Jeg ved ikke hvor, men jeg kan høre den. Jeg kan ikke høre den. Okay, så fortsætter vi bare. Intet problem. Emil, det er lidt uhyggeligt. Ja. Åh, nej. Det er din tur. Nej, jeg glemte. Ja, ja, ja. Jeg trykker forkert. Du er godt nok dum, hvis du kan tabe i kryds og bolle. Nå, men nu er det madteam, ikke? Ja, nu er der faktisk East Team. Juhu! Nej, men vi skal lave en smoothie først. En smoothie? Ja. Jeg vil ikke lave en smoothie. Ned i blenderen. Og så en appelsin. Og ned i blenderen. Så! Min skildpadde er blevet til en teenager. Kan jeg så ride på den? Jeg tror, den skal være voksen. Nej. Det ligner, du står med benene inde i den. Oh. Ej, har du taget is uden mig? Åh, det ser godt nok lækkert ud, den her is. Der er sådan en chokoladebar i alt muligt. Ej, det er bare lækkert. Jeg skal bare have det hele. Emil, din is, den skygger for mit synsfelt. Oh, den er godt nok stor. Jeg skal godt nok lige se, hvor stor en is jeg kan få. Kæmpe isvær, mand. Kæmpe isvær. Prøv lige at se, jeg slår hende ned med min is. den kan ikke blive større. Nej. Emil, vi skal altså videre til næste time. Ja. Klokken er allerede 5, og vi er ikke engang færdige med alle timerne. Nej, det er en mega lang skoledag. Nej, vi kommer til at sove på skolen, fordi vi er så langsomme, når vi det skal have. Det gider jeg bare ikke. Nej. Men hvornår slutter skoledagen? Jamen, jeg tror faktisk bare, vi kan tage hjem, når vi ved. Men vi skal jo have alle fagene. Bah. Så vi kan ikke tage hjem, når vi vil. Fordi der er en milliard fag. Vi kan måske også gemme nogle af dem til i morgen. Kan man godt det? Ja. Altså, det var ligesom dengang, du gik i skole, så havde du vel heller ikke alle dine fag på én gang. Du sagde, at jeg skulle have alle fagene, men du sagde også, at jeg selv kunne bestemme, når jeg gik hjem. Da jeg gik i skole, kunne jeg godt nok ikke selv bestemme, når jeg gik hjem. Nej, men det er fordi, jeg plejer jo at kunne nå at have alle mine fag på én dag, så det er bare det, jeg gør. Men det kan jeg ikke, fordi jeg er i skole med sådan en sløv padde i dag. Så. Du er eddermage med en blærerøv. Ved du hvad? Jeg har en sløv padde med, fordi det var det, jeg fik tildelt, ikke? Ja, jeg kan ved, hvorfor. Det her, det er lige dig. Dans. Danseteam. Ja, vi tager til danseteam. Nej. Nej, det kan jeg ikke. Men hvad? Nej, det kan jeg. Nej. Jeg er så dårlig til det der. F? Hvor kommer F fra? Hvorfor virker det ikke? Det gør det faktisk lidt. Jeg synes, du laver den sygeste dance moves lige nu. Jeg kan ikke. Jeg gjorde det. Jeg gider ikke mere. Det. Hvorfor laver jeg loser dansen? Take the L. Det var da virkelig uhøfligt. Sådan noget kunne jeg da ikke finde på. Men specielt når det er dig, der er loseren. Men hvorfor siger den ikke, at jeg er færdig? Jeg Jamen, er det, færdig. Det er du også. Du kan, altså se, du kan se på døren, når du står udenfor, hvis der er sådan et flueben på døren, så betyder det, at du har klaret den time. Ja, men det var fordi, der stadig var pile derindtil, jo. Okay, vi skal have isterninger i min kæde. Okay, jeg føler totalt, jeg til elixir-team lige nu. Så isterninger og honning, hvad får man ud af det? En anti-gravity-elixir. Det står på tavlen, hvis du kunne læse. Det lyder ikke realistisk. Tror du, vi skal prøve det i virkeligheden? Det må du godt prøve. Jeg skal ikke smage. Oh my god! Det var lidt uhyggeligt. Og så gemmer vi det bedste til sidst. Matematik. Ej, nej, jeg skal ikke lave matematik-team. Det kan jeg ikke magte. Vi skal faktisk bare lege vennespil. Jeg skal slet ikke sidde ned. Nej. Vennespil? Det kan jeg ikke. Der og der, der og der. Det var forkert. Der og der. Der og der. Der. Nu kan jeg ikke huske flere. Nej, det kan jeg heller ikke. Den går lige.
hvem gør det hurtigst? Ej, men det tæller ikke, det er mig. Fordi... Emil, det tæller ikke, fordi jeg var senere i gang end dig. Jeg er også færdig nu. Vil du være her at sige til det? Nej. Kig på mig. Hvor er du nederen? Vi prøver igen, og så starter vi på samme tid, så ser vi, hvem der bliver færdig, okay? Oh my god. Dukes. Ja, vi starter nu. Okay. Nej, jeg har allerede glemt den. Jeg kunne kun huske 4 sæt. Nej, jeg kunne kun huske 2. Færdig! Nej! Jeg er faktisk god. Jeg er færdig. Du var mega langsom. Eller vi skal altså videre til næste time nu. Vi er faktisk fri nu, og klokken er kun 9 om aftenen. Wow, hvor er vi bare tidlig fri i dag? Ja, vi har faktisk næsten haft 2 skoledage på en gang. Wow. Hvad skal vi så i morgen? Jamen, der er faktisk, vi kan først tage vores timer igen sådan om en halv time i virkeligheden. Og jeg tror, det er det samme som 2 dage. Så jeg tror faktisk, at vi kan holde fri i morgen. Fridag! Mener du det? Ja. Men har vi virkelig været igennem alle timerne? Jeg har været igennem alle timerne i dag. Okay, det var da mega stærkt. Men kan du så ikke lige vise mig rundt i byen? Jeg kan se, der står swag derovre, swag shop. Hvad kan man i swag shoppen? Kan man købe sådan noget der? Det ville du vide, hvis du havde swag. Jeg skal have min cykel. Hvorfor vender min cykel på hovedet? Au, mit hoved! Det er altså ikke særlig swag-agtigt. Det skal du ikke bestemme. Det er mig, der definerer swag. Nu kører jeg dig ned. Du kan ikke engang køre ned og køre mig ned. Hallo, vi kører forbi swag-shoppen. Det var dig. Nu, nej, der er nogen, der bomber hele tiden. Nej. Hvorfor kører du midt ud på vejen? De lavede bare et brusebad. Sæt den der på plads igen. Ej. Okay, vent. Er hende der swag? Det ved jeg ikke. Want to look cool in premium like me? Nej, jeg vil ikke have lyserødt hår. Det diadem ligner sådan lidt, man får med i Anders Sandbladet. Ja, det diadem ligner noget, man får med i Anders Sandbladet. Emil, man må ikke mobbe. Hvorfor siger du sådan noget? Hvordan kan man egentlig købe noget herinde? Man kan gå hen til prøverummene. Og så kan man skifte tøj. Det er ret nice. Au, det hoved er stort. Au. Nej! Emil? Ja? Jeg synes ikke om det her. Hvad har du gjort? Jeg har puttet voks i mit hår. Ja. Så nu er det blevet meget stort. Det er vokset. Jeg tror altså, det er dit hoved, der er blevet mindre. Er du sikker på det? Ja. Jeg føler også, at mit hoved er lidt småt. Du har fået et skrumpehoved. Ej, ja. Okay, det vil jeg ikke. Jeg håber, det her det var det hoved, jeg havde før. Jeg kan også male. Kan du ikke finde hoved og hale i det? Hej, hale. Hoved og hale? Hej, hale. Ved du hvad? Nu er jeg en ægte bedunder hej. For det nu er jeg nemlig hejfarvet. Har du set mig? Hvor er du? 2 sekunder. Jeg har lige købt en ny skoletaske. Wow, den er godt nok sej. Ja, tak. Men der er jo ikke en hyggefis på. Hvad er der med din hudfarve? Jeg er en hej. Ja, okay. Det så bare sådan lidt lyserød-agtigt ud. Nej, det er bare fordi, jeg har blush. Det er fordi, jeg rødmer lidt, ikke? Jeg tror, jeg vil tage noget normal hudfarve på igen, som jeg havde før. Ja. Den, der passer til mine ører. Men der er faktisk en mega dyr skoletaske. Jeg kunne næsten have købt en ny cykel for den samme pris. Det var forfærdeligt dyrt. Emil, se mig! Nu ligner jeg dig! Ej. Er der hvad, der skete, efter du har trænet? Nej. Det ser helt mærkeligt ud, når du løber, sådan din arm den knækker ved albuen. Ja, men jeg tror også, der var 2 forskellige, og jeg har nok taget den forkerte. Eller den anden, den knækker altså også. Emil, jeg tror gerne, jeg vil have min rigtige arm tilbage. Ja. Jeg finder det svært. Så slipper du også for at ligne en enarmet tyvknægt. Ligesom dig måske? Ja. Yeah. Okay, det her, ikke? Det er dig bare totalt 1000 gange bedre. Kan man få en guldarm? Ja. Jeg er totalt opgraderet til guldarm. Okay, jeg vil gerne have min normale arm på igen. Er det ikke den der?
Jeg vil gerne have den her på. Jeg synes, den er flot. Nej, det er nice. Ej, jeg er også nødt til at have den her på den anden. Kan man også det? Hvorfor er din arm helt tynd? Det er, fordi jeg ikke har trænet nok. Det er, fordi jeg har pjekket for træningsteam. Det beholder jeg et stykke tid, det her. Det er sjovt. Det er computerspilsarm, det der. Ja, det er det. Det er, når man har spillet for meget computer. Jamen, det ligner faktisk, at det skal forestille sådan en Barbie-dukkearm eller et eller andet. Ja, lidt. Men jeg er også lidt en Barbie-dukke, ikke? Ja. Åh. Åh, hvad? Hvad laver du? Emil! Jeg synes, at jeg tager hen til politiet og lige siger til dem, at det var altså lige dig, der lige væltede en lygtepæl der. Er du okay? Det går så rundt. Nej. Går jeg. Nej, kom lige med, så flygter vi fra politiet sammen. Oh my god, man, jeg blev kørt ned igen. Emil, jeg tager med skolebussen. Men, kan man det? Ja. Chaufføren er et monster! det er jeg ikke sikker på, jeg synes, jeg er okay. Jeg sidder bagerst i skolebussen. Jeg skal sidde på siden af dig. Emil! Så sæt dig ind. Det kan jeg ikke, jeg kan kun sidde her. Åh. Men kan jeg vide, hvor vi skal hen? Jeg synes altså, at bussen ser lidt mærkelig ud. Ligner sådan, den har nærmest girafprint eller et eller andet, men... Det ligner lidt sådan en svamp eller sådan noget. Ja, eller det, hvis marmor var gult, så ville det se sådan her ud. Ej, det ville det ikke. Nå, så var der ikke mere skolebus. Hallo? Nej, du er ikke bare køre uden os, mand. Hallo, vi vil gerne. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men vi vil med. Men det var altså den allerførste dag på den helt nye skole. Og hvis I godt kunne tænke jer at se mere Roblox i en high school, så ved I, hvad I skal. I skal smide videoen et like. I skal skrive en kommentar, hvor I skriver det til mig. Og så kan I også skrive en kommentar, hvor I siger, at Emil han er en noob. Nej, det må jeg ikke. Det må man altså godt. Skriv, Beduna er en brutskid. Emil er en brutskid. Men ellers, så må I have en helt fantastisk dag. Og så ses vi ellers i min næste video. Hej. Ja, hej. Emil, jeg væltede på min cykel. Nu får jeg også i vandet. Nej, det må du ikke hjælpe altså. På. Det skal man. Nå, men det er jo fordi, jeg har gevir jo. Derfor skal man da stadig hjælpe på. Jeg er en hej. Hej med dig.